Skorpion, så blev det september måned, og var det dejligt at se dig. Den her video er til Skorpion, Sol, Måne, Ascendant, og som jeg altid siger, vil jeg altid opfordre dig til at se din Måne, Ascendant-tegn også. For nogle måneder, der vil det altså resonere bedre end dit soltegn. Når det er sagt, så vil jeg opfordre dig til at læse teksten under videoen. Der finder du altså ud af, hvad det er for nogle kort, jeg har brugt i oplægget her, og meget mere. Og så kan jeg altså også lige opfordre dig til at smutte forbi min hjemmeside, hvor det altså nu er muligt at booke en tid online med det samme, uanset om du kommer hos mig fysisk, eller om det er en online tarot coaching, du ønsker. Når det er sagt, så synes jeg bare, vi skal komme i gang. Det er en interessant måned, kære Skorpion. Jeg har sådan lyst til at starte bagfra. Det gør jeg jo nogle gange. Og når jeg har lyst til at starte med det område, der hedder, hvad er det, du overser her i september måned? For noget af det, du overser, det er din egen stædighed. Din egen evne til at sige, ej, men jeg har det fint, og jeg kan sagtens klare det, og jeg har styr på det hele, når du rent faktisk har muligheden for at få hjælpen. Din stædighed kan altså godt spænde et ben her i september måned. Og når jeg går ind og kigger, så kommer din forsvarsmekanisme altså også lidt op og ringe. Og det er nogle gange en lille smule svært at gennemskue situationen og se tingene klart. Igen, fordi at noget af det, som du bør være opmærksom på, det er, at du har en tendens til at isolere dig. Du har en tendens til at gå og tumle med tingene alene. Og det gør, at det kan være svært at træffe beslutninger, særligt når det omhandler dit arbejde, din jobsituation, det kan være i forhold til din uddannelse, men også noget, der i det hele taget vedrører dit familieliv. Så, når vi går ind og kigger på selve din læsning, så er temaet narren. Og narren er jo sådan et dejligt, skønt kort, fordi narren har kort nummer 0, og når vi starter fra 0, så starter vi fra scratch. Så tager vi en ny side, vi tager en helt nyt kapitel, og det er dig, der bestemmer, hvad der skal skrives, hvad for nogle farver vi skal bruge, hvordan at det skal farvelægge det nye kapitel. Det er en ny begyndelse, du står overfor. Og spørgsmålet er, hvor er dit mindset her? Fordi det vi ligesom allerede har været inde omkring, det er, at din udfordring er lidt, at du kan selv vælge selv. Og det er også rigtig godt langt hen ad vejen. Men nogle gange så er det decideret dumdristigt ikke at hive fat i ens netværk og lige spørge til råds og droppe den her stædighed en gang imellem. Og så lige lytte til, hvad det er for nogle gode råd, der kommer din retning. Særligt når man skal træffe nye og store beslutninger. For valg, det skal der træffes. De to mønter kan også være den her følelse af, at det er satme svært at finde ud af, hvad der er rigtigt for dig at gøre. Hvis du vælger A, jamen, så er der også en konsekvens, det er, at du vælger B fra og omvendt. Og du er i en jungle, fordi du er frem og tilbage, du ved simpelthen ikke, og det kører rundt i dit system. Hvad er det, der er tale om her? Jamen, det er en generel læsning, men kigger vi på dit bevidsthedsplan, så er det altså noget, du er meget passioneret omkring. Det kan være i forhold til en, du har et godt øje til. Bærenes S, det er jo det store overflødskort, kærlighedskort. Bærer det, alt det, vi kan bære, rumme, indholde og containe. Men det kan også være noget, du er lidenskabelig omkring. Noget, som bringer lidt ekstra fut i dit system. Noget, du længtes efter. Noget, du gerne vil have ind i dit liv. Og ja, det kan være kærlighed. Det kan være ejendomsorg. Det kan være kærlighed udefra. Det kan være et nyt projekt, du kaster din tid og kærlighed på. Summa summarum.
Kært barn har mange navne, men der er stor sandsynlighed for, at det her, det kan være en eks, det kan være en tidligere relation, en du tidligere har været i kontakt med tidligere i livet. Det kan være for et halvt år siden, det kan være for 3 måneder siden, men det kan altså også være helt tilbage fra, du var lille bitte. De 6 måneder, det er ofte fortiden, der kommer ind og gerne vil skabe en relation igen. Og kvæg, at du allerede har fået de 4 mønter, som er gå væk kortet, jeg er ikke interesseret, så lige overvej igen, om den her person måske ikke i virkeligheden er kommet på det helt rigtige tidspunkt, fordi du netop står i alt det nye, i et helt nyt mindset omkring dig selv. Naren er i hvert fald klar til at springe ud fra broen af. Og uanset om det er et skrig af frygt, eller et skrig, fordi der kommer et sus i maven, så kommer der altså noget nyt i din retning. Det er altså generelt lidt et tema, fordi nu er det 4 stjernetegn, jeg har læst, og der er altså nyt. Der er nyt under solen. Og kigger vi på dit underbevidsthedsplan, jamen så dukker du jo op, som du nu plejer, kære skorpion, som den her kvinde eller mand, som har god føling på tingene. Men nogle gange, så kan kontrollen altså også overskygge lidt den her evne til at træffe de helt rigtige beslutninger for dig. Så i stedet for at være så enerådig, så lyt lige en ekstra gang. Stil lige lidt ekstra spørgsmål til situationen og mærk efter, for der er altså noget, du kan snyde dig selv for i den her anledning. Kigger vi på et godt råd til dig, jamen så siger englene, læg dit svær, det er tid til fred i dig, din kamp er slut. Så der er altså noget her, du ikke bør blive ved med at kæmpe imod for, uanset hvad det er. Enhjørninger siger, at du skal tro på dig selv, se det for dig, det går virkelig godt. Se for dig, at det vil gå dig godt, og så vil det ske. Det er altså det første, man bliver blind på, det er ørerne, er det ikke sådan, man siger? Jesus Christ, mig har I ikke været heldige med her i september måned, men pyt med det. Der er lidt at grine af. Summa summarum, du har fået et kort fra Louise Hay, og du får kortet, jeg er værdig til min egen kærlighed. Skriv en kærlighedsbesked til dig selv. Hvad er det, du har mest brug for eller ønsker at høre? Hvad er det, du har mest brug for eller ønsker at høre? Så måske er det på tide at sige, jeg elsker mig selv. Jeg er smuk. Jeg kan klare det her. Jeg har styrke. Whatever. Du er i hvert fald lige præcis, som du skal være. Pas på, du ikke kommer til at sætte dig i en dårlig situation, fordi at din stædighed tager over. Ved, at der er overflod, der er kærlighed, og der er masser af omsorg, der kommer din retning. Vær opmærksom på, at du ikke kommer til at lukke døren, når den kommer. Det var altså budskabet til dig, kære skorpion. Tak fordi du så med. Tak fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Det gør mig så glad. Smid mig gerne en kommentar i kommentarfeltet og fortæl, om den her video resonerede på dig. Og så ses vi i næste måned til en ny læsning. Kan du have det fantastisk? Vi ses!